Hvor mange toxins har du? What the fuck? Wow! Wow! Nej! Wow! Overvej lige, hvor heldig du er med sådan noget her altid. Og jeg trækker sådan 10 drops. Ballo. For helvede! Jeg har ikke kunnet spille noget i sådan 5 runder. Hvad skal jeg gøre? Og det er det eneste, jeg kan spille. Tak fordi du tryharder. Det var en... Okay. Okay. Jeg kan se, jeg kan Gucci shit my nigga real quick, se hvad jeg skal gøre mod det her. Ej, hvad, det var en spil, fuck! Jeg havde ingen måde at få gøre... Fuck! I demand trial by combat.